jo en ærgerlig tradition for tilskuerne i hvert fald, at vi altid skal have DM i regnvejr, men lad os se, om ikke det bliver bedre. Julia er også en af de ryttere, der er udtaget til OL senere, og har i øvrigt været dansk mester en gang. Hvordan tænker du, det kommer til at forløbe i dag? Det er altid et svært løb, jeg håber da, at der bliver kørt noget godt cykelløb. Personligt tror jeg, at min bedste chance måske vil være at komme relativt alene hjem. Så jeg tror, det bliver et udskillingsløb, og så forhåbentlig med en masse spændende angreb til sidst og et godt cykelløb. Jeg håber, det bliver, at vi kan skabe et tilværdigt cykelløb og noget, folk har lyst til at se på. Det lyder godt. Ruten indbyder i hvert fald til det. Held og lykke til dig, Julia. Om det her hver dag. Ja, det er skønt. Jeg synes, det er fedt, I er kommet i regnvejr, mand. Det er skide godt. Hvad bliver det for et cykelløb, tror du? Hårdt. Ja, det er også en fed rute. Der er masser af bakker, så det kan vi lide. Ja, hvad er din chance for at blive dansk mester? Der er jo et par ryttere, der er ret hurtige. Ja, så jeg skal nok ikke slæbe dem med i min spurt. Det håber vi, du undgår så. Det håber vi. Held og lykke med det. Tak skal du have. Og Cecilie, hun kommer jo ikke fra Herlev. Det er der mange gode mennesker, der gør. Vi elsker Herlev. Vi elsker Herlev. Den regerende Danmarksmester, Emma Cecilie Nordskov Jørgensen, har jeg og kan lige sætte sin underskrift som den allerøverste start nummer 1. Cecilie har fået et fantastisk gennembrud i verdenseliten i år, og nu kommer hun altså for at blive dansk mester igen, tænker jeg. Hvis du lige venter et øjeblik, Cecilie. Eller, hvordan ser du på det her løb i dag? Altså det er jo et spændende løb, og det kommer til at blive hårdt. Det er altid et specielt løb, så jeg glæder mig. Hvordan skal du vinde det i dag? Jeg tror, at jeg skal gøre, som jeg plejer, og bare tro på mig selv, og det finder på. Nu har du jo normalt et hold, som bare kører for dig. I dag har du ikke nogen. Hvad forskel gør det? Nej, det gør ret stor forskel. Heldigvis så de andre World Tour-ryttere har jo heller ikke deres hold, så det bliver jo lidt en for alle, ikke? Så jeg tænker, at det skal nok gå. Held og lykke med det. Emma Cecilie Nordskov.
Mine damer og herrer, og vi er så klar til det ærefulde, hvor vi skal have uddelt medaljerne. Det første, vi skal præsentere, det er bronzemedaljen. Mine damer og herrer, tag godt imod Cecilie Utrup! Og det er Danmarks Unions formand, Henrik Jes Jensen, som overrækker bronzemedaljer. Mine damer og herrer, tag godt imod Emma Norsgaard Jørgensen! Og så, mine damer og herrer, en øredøvende bifald til en ny danske mester! Mine damer og herrer, Amalie Dyrksen! Og det er det ærefulde, synlige bevis, det trikon, der overrækkes af Danmarks Cykelunions formand, Henrik Jes Jensen, så er det Danmarks Cykelunions guldmedalje, og det er Danmarks Idrætsforbunds officielle guldmedalje, som tegn på, at det er et officielt dansk mesterskab.
Og Laubergkransen overrækkes også naturligvis af Danmarks Cykelunions formand, Henrik S. Jensen. Præsenteres overrækkes af Gerda Hostrup Jørgensen, formand for teknikudvalget i Vejle Kommune. Vejle Kommune, som har været en overordentlig god og stabil støtte og partner med disse danske mesterskaber. Og blomster og naturligvis også klapsalver. Ja, men vi tager det hele ind. Der er nemlig også plakater. Jeg tror, vi kunne nå at klappe i mellemtiden. Hurtigt, vores lokale, Gerda Hostrup Jørgensen. Plakat fra Vejle Kommune. Til de tre medaljer til at et evigt minde om nogle skønne dage her i Give. Og endelig så er der til den danske mester, Henrik S. Jensen, overrækker et specialur fra Tison. Værsgo. Sådan, mine damer og herrer, så tror jeg, vi skal have endnu et kæmpe bifald. Og mine damer og herrer, så sænker stilheden sig over Rådhusparken. Stilheden sænker sig, mens solen lige så stille titter frem. Vi er klar til et højtidligt øjeblik, den danske nationalmelodi. Vi siger tak til vores honorators nummer 9, Trine Andersen, Holstebro. Og så er vi ved at være klar til at uddele medaljerne, og det er som tidligere Henrik S. Jensen, formand i Danmarks Cykelunion, der står for det. Og den første, mine damer og herrer, vi skal hilse på, repræsenterer den arrangerende cykelklub, Give Cykelklub, og det er Laura Aumann Lind, bronzemedalje. Og så, mine damer og herrer, lad os så høre, at der er mange lokale borgere, der er stillet op her i dag, for nu får klubben endnu en guldmedalje. Personificerer det, Sonja Andersen! Det er Danmarks Cykelunions formand, Henrik S. Jensen, der overrækker måske lidt for stor trikot, men det kan nok byttes til en størrelse små eller mindre. Guldmedaljer naturligvis, og også Laubergkrans, Henrik S. Jensen. Vi skal jo også have overrækket til Solbjørn Andersen.
Du er næsten menneskeskyldig. Og flere blomster. Jeg tænkte, jeg faktisk skulle bruge din ham. Og Gerda Hostrup Jørgensen giver også en meget flot nu står der en lysrød mand. Plakat, som har prydet hele ugens sejrspodie. Et synligt bevis på, at vi er i en cykelkommune, og vi er i en cykelby. Store og tidlige øjeblikke sænker sig over Rådhusbakken, når vi nu skal afspille den danske nationalhymne. Til folk, der slæver hegn om, at hverken du fiskede mig øde tirsdag, da jeg ankom, at I havde indlejet næsten 2,5 km hegn. Det er rigtigt. Det er, der er alle mulige opgaver, også dem, både dem, vi har tændt på, og også dem, der opstod undervejs. Så der er rigtig meget.